Yeah. Så Bertha. Barcelona. Vi er kommet til Barcelona, og der kommer simpelthen en masse vlogs ud herfra. Det er det første vlog, og vi hygger. Vi skal lave alt muligt. Hvad skal vi lave, Bertha? Jamen, vi skal ud og sejle, og vi skal ud og shoppe. Vi skal ud og shoppe og sejle og lave alt muligt spændende i dag. Men først så skal vi have morgenmad. Skal vi gå ind og gøre det, Bertha? Hola. Så spiller de BS Gråstrej Lucas Graham, hva'? Ja, det er BS. Det er BS, de spiller her. Hola. Vi er på vej op og shop lige nu, og der er nogle skønne butikker her i Barcelona. Der er alt muligt også her. Hey, hello. I'm from Denmark. Og her i Barcelona, der går de simpelthen med uniform, der kan se der. Hola. Where are you from, guys? Italy. Okay, de var sikker på Barcelona. Italy. Oh, yeah. Hvad sker der? Hvad siger du? One question. Do you want any condoms? I'm from London. No, you have to share for the cost. Yeah. De snakker. Mi capita. Yeah. Canibati canita. Hola. Hola. Der er gang i den i Barcelona, og det må vi bare leve med. Det kunne være, at man skulle bo her. Hola. Vi har den samme hat. Stop. De er i gang med. Du må godt snakke lidt højt bag, ellers kan man slet ikke høre det. Ja, de er i gang med en barcelonask ceremoni. Ceremoni. Vi kommer ind i en kirke og har meget små. Der er en lille pige der, så vi kan se. Så er der nogen, der bliver gift derop, du. Vi kigger på tøj, Nike. Bær, høj, det er Star Wars derovre. Vi skal over have et selfie. Så er vi med i Star Wars, hva'? Åh, Bær, vi skal filme med duerne. Og herovre, der står alle folk bare kysser. Altså, der er kærlighed i Barcelona. Så er vi der. Skal vi over til dem? Kom så, Bær. Bær for helvede. Det er farlige duer. Dangerous duer. Duer. Der er også balloner. Så er der selfie der. Åh, Bær, de er så tæt på mig lige nu, mand. Nu laver vi duekaldet. Det er duer, de er uhyggelige. Hej. Bær, han tager lige billeder af nogen der. Er vi der? Så er der vandfald. Ja. Yeah. Vandfald. Hvad sagde man? Bær. Hvad laver du, Bær? Bær, han tror simpelthen, at man bare må hoppe på alt. Det må man ikke. Hey. Kan jeg get a selfie? Der har mødt vi en sød spanjolerpige, eller hvad hedder det? Nej, man kan kæmpe spanjoler, okay. Hvorfor? Jeg kan simpelthen kalde en sort for Nia. Vi kalder dem bare for Hanna, Hanna, Hanna. Hanna, Hanna. Hanna, Hanna. Hanna, Hanna. De kan godt lide at blive kaldt Hanna, hvad det gør vi? Hanna, Hanna. Hanna, Hanna. Hasta luego. Hasta luego. I love you. Vi er på vej til Sara. En stor Sara. Sara er ikke en pige, det er en damebutik. Ej, det er sgu også en mandebutik, Bert. Nå ja. Sang til alle dem, der har fødselsdag. Ja, til alle jer, der er i bussen. Ja, det er der i bussen. Tak for det. Vi har fundet en kinesisk mand, der er endnu mere rørende, ikke, Bær? Han spiller. Kæft for, han spiller godt. Vi er gammel til en iskamp med McDonald's. Dejligt med lidt is og sådan noget, så nu sætter vi os lige ned og slapper af. Så skal vi ud med både senere og sejle. Der er altid nogle japanere, der står og diskuterer. Nu står de og diskuterer. Prøv at du skal lade mig være, siger de. Nej, du skal lade mig være. Nej, nu lader du mig være. Prøv at du er fucking tyk. Nej, du er tyk. Ser du godt ud, mor? Hvad er det der, mor? Ja, det er bygget af Gaudi, som har bygget den meget berømte kirke. Det er meget berømt herovre, mor. Meget berømt. Der er godt nok mange turister her. Hvad var det, han hedder, mor? Gaudi. Det er simpelthen et eller andet berømt her i Barcelona. Så har vi lige en fan her i bloggen, der gerne lige vil med. Det er Peter. Hej Peter. Peter, han vil gerne have billedet. Hej Peter. Peter, han kunne simpelthen genkende mig fra YouTube. Det skulle da lækkert. Det var lille Peter fra Danmark. Jeg har lige fortalt også, at det er bygget i 1900-tallet. Vi har fundet
til ham der Gaudis hus lige deroppe. Nu undersøger vi det, og der sidder nogle rigtig flotte japanere her på bænken. Dem vil vi lige tage billeder med. Gaudi, de var rigtig søde. I kan se, det var en meget speciel stil, han byggede. Og det blev allerede bygget i 1900-tallet, så altså, det var, han var hurtig ude, du. Det er ligesom Albert. Han var hurtig ude på at vlogge. Eller der er sikkert mange andre, der også har vlogget. Folk, de vil kunne huske mine vlogs og huske, Albert, det var ham, der vloggede i år 2016 og 15. Haha. Her i Barcelona har de åbenbart også en butik. Der kan man simpelthen få rabat på alt. Rabat. Rabat på. Omega. Det er alt det, du kan få rabat på. Omega. Vi er kommet med metroen lige nu, og nu skal vi ud og sejle. Det glæder vi os til. Men som I kan høre, så er der noget lækker kinesisk musik i baggrunden. Skal vi lige gå over til Hamberg? Lad os gøre det. Vi skal ud og sejle nu. Glæder vi os? Jeg glæder super meget. Glæder du dig, mor? Ja. Det er hende, der har bestemt hele turen, så ja, ja. Ved du, hvad det der er, mor? Lord Nelson. Det er Columbus. Columbus. Hvad skal jeg sige? Det er Christoffer. Det er Christoffer Columbus, siger mor. Kom bare op. Hulala, så der løver. Ja. Og heroppe, lige deroppe, der bor Johnny Depp faktisk. Ham skal vi også have på besøg i morgen. Der er sådan en lift heroppe, som vi kan se, den skal vi op i morgen. Jeg tror, Johnny Depp bor, så vi har tænkt os at banke på. Hvad? Jeg har den. Der, hvad er det, du laver? Jamen, det gør vi. Bare gå, mor. Vi kommer. Jeg vil faktisk gerne lige sige en ting. Albert, han har gået og filmet mit sko lidt, og jeg vil gerne lige fortælle lidt om det. Det er min nye Y3-sko. Fantastiske. De har kostet sygt meget, og jeg er super glad for dem. Det koster 3.000. Det er skide godt. Bær, kom med vloggen. Hvad laver du, Bær? Hvad laver du? Vi står her ved en bro, og den er simpelthen gået op, så folk står bare og venter. Vi skal ud og sejle nu, og vi glæder os. Ja. Yeah. Vi skal op og møde Johnny i morgen, som Bassum sagde jo. Du ved godt, at Johnny Depp bor heroppe, ikke? Nej. Han siger, at selvfølgelig gør han det. Vi er kommet ombord på båd nu, og vi skal ud og sejle. Vi skal ud og sejle. Mor sidder ovenpå, lige nu sidder vi nede. Bådture. Det var svært at holde plads til her, alle er jo stedet her. Ja, men nu er vi her. Det er bare som lige sagde, det var, at vi har haft en sjov tur. Hvad sagde du det på, hvad? Tyrkisk. Flotte mænd, der står og laver skulpturer og alt muligt, eller hvad laver de? Nej, jeg tror, han er rigtig. Gå lige over til ham, hvad? Hvad laver han? For helvede, mand! Han rammer mig sgu da lige i hovedet, for satan. Are you scouts? No. Han er stor, ham der. Se, han spiser små piger, du. Ja, lad være med det. Det er fandme klamt, det han er gang i. Han kan godt lide mig. Må jeg gå nu? Okay. Jeg må ikke gå nu. Han ville bare ikke lade mig være, altså. Han skulle bare have selfies med mig, var værd. Nu skal vi tilbage på hotellet og slappe lidt af. Yeah. Jeg skal klippe vlog, og så kommer der en ny vlog op i morgen jo. Vi har haft en rigtig fantastisk dag her i Barcelona. Vi skal hjem og slappe af. Det bliver simpelthen slutningen på vloggen, det her. Gracias, amigos. Kan vi være der? Hej då! Thank you. Der sagde de lige farvel. Husk, I kan følge med på andre vlogs og alt muligt andet. Og så ses vi i næste vlog. Husk at følge mig på Instagram, Albert Dyrlund. Snapchat, Albert Dyr. Og så ses vi i næste vlog. Husk at abonnere, der kommer flere vlogs. Vi ses! Yo! Vi ses igen i morgen. Der kommer der en til vlog fra Barcelona. Og det skal I se. Husk at like. Hej!